fra min iPad. Hej, og velkommen til den her video. Hey, hej. Kom, Frederik. I dag er vi lige på vej hjem. Hey, kan du lige sige hej, Silly? Hej. Nej, Frederik, kom, vi skrider hjem nu. Ja. Vi gider ikke. Hej, hej, Silly. Hej, Silly. Hej, kom med. Hallo. Nej, skrid. Kom, Frederik, vi løber hjem. Kom, skynd dig. Vi er på vej hjem. Vi skynder os lige væk, for der er nogle piger rundt omkring. Lana, hun... Nej, hun... Måns, han blokker så... lige. Måns, giv Måns. Nej, det må du ikke. Hallo, Frederik. Fint, du bliver set. Men... Må jeg se? Ja, hej. Hej. Men så må du kraftedeme ikke mere. Ingen ved, hvad der er sket.